Jo, hvad så sammen med jer? Velkommen til den her video. Lige en video starter, så kan jeg huske at sige, at den er betalt præsenteret af Aarhus Universitet. Så kan man nok se, så har jeg fået et nyt fade, jeg lige var nede og blive klippet. Men i dagens video, guys, der er det, at vi skal se på en what I eat in a day. For jeg har optaget sådan en what I eat in a day her for et par dage siden. Og den skal tage udgangspunkt i, hvad en gamer spiser i løbet af en dag. Fordi Aarhus Universitet, de vil gerne vide, hvad gamer de sidder og spiser, hvad de drikker, når de sidder og gamer. Og jeg skal faktisk til at streame nu her, hvor jeg lige skal til at spille noget Fortnite og noget Black Ops. Så jeg tænker faktisk lige på at lave noget mad. Men i hvert fald, jeg har optaget sådan en what I eat in a day, hvor det er, at det en normal hverdag, jeg havde ikke så meget tid til at game. Den er faktisk blevet rimelig grineren, synes jeg selv, så den synes jeg lige skal se. I hvert fald, så under den her video her, der skal I gerne kommentere, hvad der I selv spiser og drikker, når I sidder og game. Jeg skal for eksempel til at have en Monster nu her, det er jo rigtig dårligt, fordi det er lørdag morgen det her. Den lørdag morgen, så jeg ved ikke lige, hvor godt det er, men jeg skal have noget mad. Så tænker jeg lige at nuppe nogle knækbrød. Noget kyllingebrystpølse, det smager voldt frøderen, og så noget leverpostej. Så ja, jeg får lige smurt en mad, ellers så håber jeg, at vi nyder den her video. Og som sagt, skriv en kommentar ned under, hvad I selv spiser, og hvad I sidder og drikker, når I gamer. Fordi det kunne være en stor hjælp. I hvert fald, nyd videoen. Jeg fik faktisk lige spist de der mader der tidligere, sådan i Monster, men nu er jeg lige i gang med et æble. Nu tager den sikkert helt op og køre. Spil FIFA, nej. Hej. Hej blok. Hej. Så. Mums. Jeg var så sammen med, jeg lige stod op, mand, og det er faktisk ikke, jeg har faktisk stået op for lidt tid siden, men jeg har lige været i bad, og jeg kan lige komme ud af badet, og vi skal ud til at have noget morgenmad. Det er, så fik jeg sagt, det er rigtigt, det ved jeg ikke. Hey Google, tænd lyset. Sådan der, mand. Så ja, det første måltid på dagen, hvad gør vi der? Min major key, det her knækbrød her, det smager så vanvittigt, I fatter det, synes jeg ikke. Okay, men jeg har nogle ting, jeg har forskellige, sådan lidt forskellige putter på. Chilismør, som også er udløbet lidt med det jo. Det er sygt frøderen, men måske lidt noget, der er ud på. Ellers så faktisk, så kører jeg normalt bare polychokolade og ost. Og så er det sådan lidt 50-50, om jeg gider tage smør på, fordi jeg er sådan, jeg har ikke en opvaskemaskine, så sådan, jeg har nogle knive, så sådan, hvis jeg har brugt alle mine knive, gider jeg ikke at putte smør på. Og det er sådan lidt smør, det er egentlig sådan lidt en, for mig en unødvendig ting. Ja, det er sgu egentlig bare sådan, altså det, jeg skulle lige til at kalde det Pollex-lim, men det er det jo et sted også, altså jeg bruger nærmest kun smør, hvis det sådan skal være. Men det er eller andet her tørt eller sådan noget der, så bruger jeg det egentlig bare som sådan noget slags lim, så mit Pollex ikke falder af maden. Jeg vil læse op sådan 20 minutter i 6, og min, nej ikke 20 minutter i 6, 7 minutter i 7, og min bussen går, jeg skal gå herfra sådan 6 minutter over 7. Så jeg har lige under en halv time til at komme i bad og få tørret mig. Måske få en mad, hvis jeg har tid til det. Nogle gange så springer jeg faktisk morgenmad over, og det er der mange, der siger, det er sygt dumt, men det er sådan lidt, hvorfor spise mad, når jeg alligevel klokken 10 først bliver sulten. Det er sådan, en gang så havde jeg bare sådan, hvor jeg bare spiste sygt meget bananyoghurt eller sådan noget der. Men det var sådan, hvis man sådan, altså lort det tidligere om morgenen, kan jeg søst ikke få yoghurt ned. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der ikke kan det. Det er søst mærkeligt, men. Alright, så det vi har her, det er en pålæggermad og så en ost. Ost, det er godt, og pålægchokolade, det er også bare sådan lidt formeligt. Får mig lidt sødt om morgenen. Så er jeg faktisk på vej ned på McDonald's lige nu. Jeg ved faktisk ikke, om det er på fritter på det tidspunkt klokken 9. Vi er i gang sådan noget med teknologi, hvor vi skal skrive en rapport, og så skal vi tage et billede af produktet og sådan testproduktet og sådan noget der. Rigtig slavearbejde, men det skal gøres. Så jeg skal ned og hente nogle pomfritter, vi kan smide i sådan en madbakke, vi er i gang med at lave. Så. Og hvad der skal ske med de pomfritter, det ved jeg ikke lige. Det kan være, man skal spise dem. Så er mig og Rikker nede på vej ned i Føtex, yes. Rikker, hvorfor løber du? Vi skal ned i Føtex, ikke også rigtigt? Vi skal ned og pølse. Så det er en solid frokost, fordi man kan få sådan en hotdog til en tier dernede. Med det hele på. Det er fandme god pris. Og der er bare lort værd. Jeg endte faktisk måske med at spise de der pomfritter der. Så det kan jeg ikke optage, fordi det var lidt skamfuldt. Ikke også rigtigt? Hvad? Det er lidt skamfuldt at sidde og optage, mens vi spiser fritter. Jeg er faktisk ikke slap. Ja, ikke? Jo. Ja. Hvad? Ej, ikke lige helt et billede. Fornøjelse, så er der pølse. Hvad? Smart bare ved to trapperne, så forbrænder man kalorierne. Så hvor kæmmer man væk derpå? Kan ikke se mig, mand? Det kan du ikke. Hvorfor må jeg ikke suge? Det kan man ikke. Pistan. Prøv at se, vi har stat track deroppe. Nå, planen er nummeret sådan lidt halvt, at vi skal på noget buffet nu, fordi at, der er sådan noget, der er valgt til 35 kroner for all you can eat buffet om eftermiddagen. Januar måned, det giver ikke mening, men det er simpelthen ikke nej tak til. Så skal jeg få mig lidt mere mad i dag, man skal, men det smager godt. Tænk det nøje. Det var så nemlig vanilje, ikke? Lommer. Så rigtigt, er vi snart klar til møde? Ja, vi skal til noget møde i dag, fordi vi skal til England. Nå, rigtigt. Hvad spiser du, når du gamer? Jeg spiser ikke mad. Du drikker bare vand. Ja.
Hvorfor skal vi så ikke mad? Det ved jeg ikke. Derfor rigtig, at den er så tynd. Vi den bare drikker vand og inhalerer luft. Jeg er kommet hjem fra skolen nu helt, fordi vi skulle til sådan et sygt langt møde, så jeg kom mega sent hjem. Eller ikke hjem ude på kontoret der, men i hvert fald, så skal jeg til at streame nu her. Og klokken er sådan 5:30 eller sådan noget der. Så der var også tænker, det er lige at gå ud og skylle et æble, og så have det klart at streame. Monster lækkert. Men så i hvert fald, så vil jeg egentlig bare sætte til at streame, og så kan jeg lige opdatere igen, når jeg skal til at have et eller andet at spise. Jeg regner med blandt andet form for knækbrød igen, fordi knækbrød det er fandme bare en hurtig snack, og jeg gider ikke til at lave min aftensmad, så. Okay, jeg er faktisk lige blevet færdig med at streame. Jeg har faktisk ikke spist noget, mens jeg sidder og streamer. Det er lidt mærkeligt, men det er også fordi, jeg begyndte sygt mærkeligt tidspunkt at streame i dag, fordi jeg har sgu alt det der med, at jeg skulle til der møde derude på skolen, fordi jeg skulle til England i noget tid, fordi vi skal på noget praktikophold med sådan noget med skolen, så det er nice. Så jeg har stadig mit æble, men det tænker jeg ikke, jeg vil spise nu. Det jeg faktisk tænker, jeg vil, det er, at jeg vil hoppe ud og så smøre mig en mad. Jeg tænker næsten bare, at vi laver en med pølse. Så tager jeg også lige en Pepsi til måltid, for det er ikke helt dumt. Så tænker jeg faktisk, at jeg vil hoppe ind og så få fikset lidt af hvert. Jeg skal jo snakke med en efter streamen, kunne jeg se. Og så var der også nogle lektier til i morgen blandt andet. Jeg tror også lige, at jeg skal lade den sende en mail. Så sådan noget ordentligt YouTube-business, det kan vi lide. Men det får jeg lige fikset. Og så må vi se, om jeg spiser mere i dag. Det ved jeg ikke. Alright guys, jeg er lige blevet færdig med stream, og jeg har faktisk også lige været i gang med at redigere videoen her. Men jeg håber i hvert fald, I nød den her video, og jeg håber også, I fandt sådan lidt interessant i, hvad jeg spiser i løbet af en dag og sådan noget der. Også sådan lidt, hvad en gamer spiser, fordi jeg er jo, I'm a gamer, I'm proud and, eller det ved jeg ikke mere. Så. Men i hvert fald guys, husk at skrive en kommentar ned under, hvad I sidder og spiser, hvad I sidder og drikker, når I sidder og spiller. Jeg fik lige lidt æble, jeg fik lige en Pepsi Max, fordi det er bare gode sager. Husk at skrive ned under, hvad I fik, det var en stor hjælp. I hvert fald, vi ses i min næste video, så tager vi lige så med. Vi ses.